Engang så hed det fænomen, vi skal tale om nu, damp. Men i dag der har man så sat nogle nye bogstaver sammen, som tilsyneladende ikke fornærmer helt så mange mennesker. Det hedder ADHD i dag. Nogle børn de har svært ved at sidde stille og tie stille og koncentrere sig om én ting ad gangen. Og der kommer hele tiden flere af dem. Man har begyndt at tale om en epidemi, selvom det tilsyneladende ikke er noget, der smitter. Enten har man i rigtig mange år tilsyneladende overset en masse børn med ADHD, eller også er der alt for mange børn, der har fået diagnosen ADHD uden faktisk at fejle noget som helst. Er det så børnene, der bliver sygere, eller er det samfundet, der fejler noget, som børnene har en helt naturlig og sund reaktion på? Lad mig lige understrege det her, fordi jeg ved, at hvis man er forældre, og man har børn, der er blevet diagnosticeret med ADHD, så sidder man og tænker, min lille Kevin er i hvert fald ikke blevet fejldiagnosticeret. Så bare roligt, det er de andre børn, vi taler om. Hvis du allerede nu sidder og åbner din bærbare og leder efter en mailadresse, du kan sende en klage til, det er ikke dine børn. Vi snakker om nogle andre børn. Så. Fordi jeg ved, at ADHD det er virkelig noget, der kan få folk op på barrikaderne. Spørgsmålet om det gør en forskel for jeres vedkommende. Er der nogen af jer, der har en oplevelse af, at det her det er også noget, der findes blandt voksne? Altså har I venner, som har svært ved at koncentrere sig ud over Varberg? Og dig? Ej, jeg kan godt holde mit opmærksomhed sådan nogenlunde et sted i gang, men jeg vil gerne indrømme mig selv som 39-årig. Så opfører jeg mig sådan en gang imellem, at hvis du begynder at kede mig for meget, så er der gang i et spil Scrabble på min iPhone, jeg godt lige kan. Det er der ikke nogen problemer med, som jeg godt kan holde kørende, mens jeg taler med. Må jeg låne den? Hvad jeg prøver at sige, det er mit indtryk, at der er en del børn, som enten altid har haft ADHD, og før i tiden ikke blev behandlet for det, eller også er der en del børn, der overhovedet ikke fejler en skid, men som bare er vokset op i en sammenhæng, hvor der er flimrende farver, tegnefilm 24 timer i døgnet, sukker overalt, telefoner, der kalder på dem, internet, som hele tiden også hiver deres opmærksomhed. Og de reagerer naturligt på det, nemlig med, nej, det her det er spændende, det her det er også sjovt. Jeg kunne også godt tænke mig det her over, det her det ville være interessant. Hey, kunne jeg prøve? Hey, lad mig hive mig selv i tidsmanden. Ja, det kan man altså godt gøre samtidig med mange af de andre ting. Jeg gør det lige nu. Jeg har svært ved at se det. Du har også fysikken til at skjule det, tror jeg. Så nu er der jo, og det vil jeg bare lige understrege, der er ikke nogen af os, der har en uddannelse, der gør, at vi kan afvise det her. Der findes sikkert noget, der hedder ADHD, men der findes sikkert også folk, som har fået den betegnelse på sig, uden at det er tilfældet. Jeres fornemmelse, er der noget om det? Er der noget om snakken? Er det i virkeligheden bare... Er det ikke bare sådan en modedille? Det kommer over det der med læger, så pludselig så er alle ADHD, og så er alle svineinfluenza, og før vi ved af det, så er det bare alle, der har pist, eller hvad det nu. Gør det lettere for lægen. Ej, jeg vil gerne indrømme, jeg gik glip af det øjeblik, hvor vi alle sammen havde svineinfluenza. Men vi var bange for at få det. Jeg vil våge den påstand, det er sådan en overdosis politisk korrekthed, hvor man har meget travlt med at sygeliggøre alting, ikke? Fordi hvis nogen er overvægtige, jamen, så må det straks være noget med deres stofskifte. Hvis en pige er tynd, så har hun garanteret anoreksi. Hvis en fyr staver af helvede til, så er det sikkert en let grad af overblindhed osv. Men der findes jo altså stadigvæk bare tykke mennesker, tynde mennesker og folk, der staver af helvede til. Og på samme måde findes der også bare ukoncentrerede møger. Jamen det gør der. Og må jeg igen understrege, det er ikke jeres lille Kevin, det er andre folks børn. Altså, nu vokser dine børn jo op i en sammenhæng, hvor der er Guitar Hero, der gør, at man kan se ud som om, man kan spille guitar, uden nogensinde at behøve at sidde og øve sig i 8 timer for at blive dygtig til det. Er der overhovedet en chance for, at dine børn eller deres jævnaldrende nogensinde bliver dygtige musikere i en verden, hvor det er svært at sætte sig ned med et instrument og koncentrere sig i 8 timer ad gangen? Jeg ved ikke, om det er svært at sætte sig ned og koncentrere sig om at øve sig på noget. Altså, jeg tror helt den der ADHD-snak. Jeg tror faktisk, det er meget alvorligt. Jeg tror ikke, hvor mange jokes der er på det, ligesom for mit vedkommende i hvert fald. Jeg synes, man skal tage det... Jeg ved godt, jeg er fuld omringet af komikere her, men jeg synes, man skal tage det meget alvorligt. Altså, jeg synes, jeg er godt klar over, at der var 900, der var diagnosticeret med ADHD for 10 år siden. Nu er der 11.000, og det var meget, meget voldsomt. Men jeg tror godt, man kan gøre noget ved det. Og jeg har også hørt et program i radioen om en person, som sammen med en lærer på en skole, som begyndte at undervise de her ADHD-børn anderledes. Og de kom helt op på niveau med alle de andre børn. Så jeg tror også, det er måske noget med den her gammeldags form, vi har, undervisningsform, vi har i skolerne, som jo er 250 år gamle eller andet. Ja. Nu begynder jeg at udvikle ADHD, kan jeg mærke. Altså... Men spørgsmålet er, vil vi behandle... Og stofskifteproblemer. Ja, og stofskifteproblemer. Den var også fra mig. Her er min pointe. Hvis voksne for eksempel har en flimrende opmærksomhed, vil vi så have lige så travlt med for eksempel at udskrive medicin til dem? Det er bare mit spørgsmål. Altså hvis vi så er i en sammenhæng, hvor Varberg alvorligt talt lige pludselig hiver en telefon frem og kan så til at spille Angry Birds,
i stedet for at snakke med resten af os? Vil vi så kigge på ham og sige, at han er syg, eller vil vi bare sige, hvad fanden laver du? Altså, det er jo ikke det, der... Er det, der er diagnostiseret ADHD, at man tager en telefon frem og spiller Angry Birds? Nej, jeg vil sige, det er det der... Okay, igen, så har jeg ADHD. Der er ingen fagfolk her, men altså, min pointe er bare, det er en af den... Nu har jeg sagt, min pointe er bare 3 gange, og jeg er ikke kommet frem til pointen endnu. Så jeg har ikke nogen pointe. Det er en af den slags ting, hvor man stiller diagnosen, typisk ved at stille for eksempel 10 spørgsmål, og kan du svare ja til et x antal af dem, eller flere, så er der en sandsynlighed for, at du kan fejle det her. Men det er jo en ting, som det er svært at måle eller få en eller anden fornemmelse af. Du kan ikke stikke et termometer ind i folks koncentrationsevne og så sige, du er helt åbenbart, altså du er bullerne ADHD. Prøv lige at se på termometeret her, som jeg har haft op i din koncentrationsnumse på et tidspunkt. Det er jo rigtigt, hvad Nikolaj siger. Det er sgu noget, man skal tage alvorligt. Og problemet er jo, hvis det bliver sådan et prædikat, man bare hurtigt sætter på folk, så kan det være, at man overser nogle af dem, hvor der rent faktisk er behov for, at man griber ind og medicinerer dem osv. Hvis det bare bliver sådan jeg tror, det er problemet at medicinere sig ud af tingene, for du løser jo ikke noget ved det. Jeg ved godt, det er stadig ikke særlig sjovt. Nej, det skal for guds skyld tage. Men jeg tror, man skal hjælpe de her folk, som lider af den her diagnose. Og så, fordi jeg tror godt, man kan komme ud af det. Jeg tror, det med at give medicin i 5-10 år, og så skyder det problem til de er færdige med skolen, det tror jeg ikke er nogen særlig god idé. Hvad mener du har sukkersyge? Du har ødelagt hele stemningen. Jeg smutter bare. Jamen, jeg er fuldstændig enig med dig. Man kan sige, det er også... Det er mig, der er inde her med et ret alvorligt emne, som måske kunne være en lille smule dystert, og jeg vil gerne prøve at lette stemningen lidt ved at bringe et nyt emne på banen.